Hej, i dag så skal vi nemlig lige lave en slik challenge. Og I kan se, at vi har taget et surt bolsje med. Nej, ikke stærkt. Vi må godt sige resten. Ja, vi har også nogle vingummier her Ja, med meget flot. Ja, ikke? Så skal bare lige åbne den. Han er Hvad fanden sagde du? Hvad for en farve skal vi have? Der er bare blå. Se, hvordan de ser ud. Det er sådan nogle små nogle. Hvad skal du have? Mit hoved eller blåt hoved? Ja, ligeglad. Så tager vi det. Okay. 3, 2, 1. Det smager bare normalt vingummi. Hvad fanden har jeg brugt 2 euro på det her? Jeg ved jeg kraftedeme. Fuck dem, der laver det. Vi prøver det her. Vi prøver vi sådan en her. Og vi er blevet enige om, hvad vi skal have. Og det er Den der mærkelige appelsin. ja, mærkelig appelsin, siger hun. Den er lidt lige før. Altså, vi ved ikke, hvad for en appelsin det er. Vi ved ikke engang, hvad det er. Shit, den ser mærkelig ud. Ej, skal vi ikke bare dele den? Fuck. Det er meget nemt at knække. Sådan tager du. Det smager kraftedeme underligt. Ja. Shit, hvordan smager den bare underligt. Ja. Dem der derude, I skal ikke købe dem. De smager bare sukker, ikke andet. Der er kun sukker i. Det smager bare sukkervingummi. Ja, det er bare sukker. Sukkernød! Hvad skal vi tage nu? Skal vi prøve dem her? Ja, vi prøver dem her. Bare lige så jeg ved, Det her er et svensk mærke, men jeg tror godt, man kan få den i Danmark med den. Dem der, som der ikke har smagt det, vi skal lige... Så vi skal bare lige se, hvordan de smager, sådan så I ved, hvordan de smager. Hvad fanden så du? Ja, bare giv mig en. Okay. Nej! Ja, det er lige meget. Hvor blev du af sløb? Det er lige meget. Så er du også heldig, sådan, så du får en mærkelig. Sådan en som mig. Kom nu op. Så der. 3, 2, 1. Det røde. Det smager fandme bare jordbær. Så tror jeg, det Sådan jordbæragtigt, sukkeragtigt. Så tror jeg bare, det hvide smager kokos eller et eller andet. Og hvad for jeg skulle lige prøve? Jeg tror, vi tager den her. Jeg glæder mig meget til. Du sidder med lækker ud. Ja. Jeg tror, vi skal have en hver. Hvad? Den gør lige til kameraet der. Jeg tror ikke, man kan knikke dem over. Så laver meget. Og der er sådan nogle karamel. Ja. Jeg har sådan nogle her. Ja. Kronen eller på. Ja, det er sådan nogle karamel nogle. Det er sådan her, de ser inden ude. Så hvis vi vil have nogen, så skal vi bare gå til Greta. Der er en klar. smule langt, mand. Ja, der er meget langt til Greta fra Danmark. Er du klar? Ja. De er gode. Det smager sådan af kaffe. Hvad fanden har puttet kaffe i min? Hvor klar. Ses. Det var ikke. Hvad fanden har puttet kaffe i min? Der er fandme Hvad fanden har puttet kaffe? Fuck, det smager bare dårligt. Vi skal videre. Der er nogen, som har puttet kaffe i. I nogle af dem. Skal du ikke prøve at smage en anden? Jo.
Okay. Men fanden har luften bare lige tænkt sig på at putte kaffe i en. Det var godt. Alt hvor smager, det er bare dårligt. Den her, den smager meget bedre. Det var sådan en, jeg fik. Nå, nu skal vi til at smage sådan nogle her. Jeg ved ikke, om I kender den, men... Ja, det får vi at se. Vi siger, at vi har sådan nogle jellybeans, og det er sådan nogle, som der smager godt. Og bubble popcorn, det er sådan noget, som der smager popcorn med smør, og så er der også kanel med, som der er stærkt. Og alle de her ulækre ting. Nå, kom. Jeg smager den bare ud. Altså, den smager godt. Skal vi tage sådan en her langt? Det kunne svært. Ja. Det er en finger, tror jeg. Skal vi til at spise en finger? Hvad fanden? Det ligger kraftedeme meget en finger, mand. Okay. Okay, 3. På chicken. Nej, Nej, jeg starter med at spise sneglen. Nej, jeg tager et kødben, ikke? Jeg tager et kødben, og så tager du en finger. Ja. Det er koke og jordbær på samme tid. Så er en finger til at slutte af med. Det smager faktisk meget godt. Jeg tror, du kommer til at vinde. Jeg ser tyk ud. Okay, Marker, skal du have en finger? Ja. Værsgo. Det er god. Ja. Er du flere, der gør kødben? Nu skal vi bare afføre... Nej, jeg tror ikke, vi skal have det. Nu skal vi afgøre, hvad for der er bedst. Det er sgu nok lidt svært. Men det der smagte dårligt, men den eller den her. Eller den her. Jeg synes, vi vælger den her. Det synes jeg faktisk. Det her det er det bedste, synes vi. Og Det her, de er også meget gode. Ja. Så, ja. Så nu skal vi have en hvid hver. Den er grønne, den sidder fast. Nu skal vi... Hvad for en tager du? Hvad er det? Det har aldrig smagt før. Okay, de hvide, de er rigtig gode. Det er gode. Men hvad fanden er det, det smager af? Jeg har smagt det før. Bare fandme ikke huske, hvad det hedder. Ja, det har sådan noget... Jeg har sådan noget her i min have. Man kan ikke huske, hvad det er. Jeg tror, det er skovjordbær. Eller kirsebær. Jeg ved det ikke. Eller sukkerkokos. Lidt mindre for nu. Det smager meget bekendt. Er du fundet ud af det? Vi tager sådan en jellybeans nu. Men de hører ikke med i det, hvad for nogen, der var bedst med. Ja. Fordi det skal være dårligt. Så jeg vil bare lige åbne dem. Pas, nej. Prøv bare lige. Ja. Vi starter med en blå hver, ikke? Jo. Ja, men du skal ikke spise den nu. Og så skal jeg lige have fundet... Fanden er der sådan en?
Nå, men I skal bare lige vide, at der er sådan en stak bolcher her. Men den lægger vi her, fordi den skal spise til sidst. Den som der taber, det tror jeg som der taber, fordi jeg har spyttet en ud, og faktisk 2 ud. Så jeg tror Martin vinder, men vi ved nu ikke, fordi vi skal jo også spise sådan her. Men hvad skal vi starte med? Der er ikke nogen, som ligger lige her. Skal vi spise sådan her brun? Ja. Hvad fanden smager det af, tror du? Hvad for en skal du starte med af dem? Jamen det her, det er sådan en, som hvis den smager dårligt, så vi starter med den her. Fuck. Ej, det er fandme ikke. Den kan jeg godt lide. Okay. Har du spillet den ud endnu? Smager den godt? Nej. Skal vi ikke finde sådan en der, som der smager af peber, og den er stærk? Er det måske Prøv at se. sådan en, der... Nej, det er sådan en med orange pletter, og den er rød. Rød med orange pletter. Skal vi se, om jeg har den her. Nej. Jeg har flere, som der kun er røde. Jeg tror, min storebror har taget den. Der er en rød. Nej, prøv lige at blive her. Så spørger jeg lige min storebror. Jeg glæder mig til den der. Nå, ja. Det ved ikke, hvad fanden han er gang af. Sådan der, så har jeg nogle af de klamme. Fuck. Prøv lige at se dem. Den her. Okay. Ej, fanden, jeg tør fandme ikke. Kom, hvad for en er det nu, vi skal starte med? Vi skal starte med den her, fordi det er den gode. Og jeg lover, at jeg spiser den her. Ej, for fanden, okay. Er det ikke dårligt? Det er meget god. Jeg kan godt lide den. Og nu er den gode. Skal vi ikke have den blå nu? Jeg vil lige spise den, fordi det smagte dårligt. Prøv lige at smage. Ja, det smager godt. Er du klar til, at vi spiser den her? Du starter smagte Det her er den sidste i dag. Prøv lige at se. Ja, jeg tager den først. Det der. Okay. Er du klar? Ja. Det kan jeg godt lide. Den er god. Der er helt bare rowdy. Nu skal jeg spise det der fandme, det der chilibolcher. Fanden også. Skal vi ikke dele den her? Nej, fordi jeg tabte. Nå, Fanden. Nej. Det er chilibolcher. Og man må ikke spætte det ud. Åbn nu. Ja, prøv lige. Jeg har slikfinger. Jeg prøver sådan her.
Sådan der, jeg fik nok. Hvordan lugter det på lugt? Skal jeg også lugte derhjemme? Prøv lige at se. Det trækker op i næsen. Ej, jeg tager fandme. Okay. Jeg slikker fandme kun på det. Vi kan godt skære det over. Skal vi det? Skal vi? Ja. Nej. Okay, prøv lige at slikke på det. Fuck. Bare gå over og spyt det ud. Det skal så bilbrændis. Hvor er din far? Det er ikke så godt lige nu at spørge om. Kom. Hvad er Tykken nu hen. Bare gå over og spyt det ud, hvis du har lyst. Du må gerne. For jeg kan lugte det hele herovre fra. Det lugter faktisk meget. Det er ikke sådan, det smager meget dårligt. Det er bare fordi, det er... Jeg tror lige, at putte en habanero i. Jeg tror, jeg faktisk skal også. Fuck, den er så stærk. Jeg hader jer. Den, som du siger derude, at den ikke er stærk. Prøv at lave en challenge med den. Fuck you, bitch. Nå, men det var godt for i dag. Farvel. Håber, I vil sende et like. Ja. Vi håber, at I vil abonnere eller like. Fordi det er nemlig min allerførste video. Farvel.